når jeg er inde og sæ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 
tarapan. Tam to kaya tingingi karawagama. Iring na siya mo siya. Kodi ba siya na kaya lang nito po mo? Sila giswa, giswa. Shuro sa mga... Nasi saks niya ko sa kaya lang. No, so na isin na sa apat. Hannibal. Ti minut itu ani suri hari sabar. Hamas lesu kini tinggi ni kau ngamiko. Kanom ma, ayam nengit tu mi, suka so mi. Anak anak opio kon natu ni mari pesan naga ni. Kanom ma, opio masakat tu kan kau. Memerlukan kanu dah sabar request. And morning. Kanu. Siunas imal o tangin na niya pa siunas wis ako ni ko mi suka so mi ayon nengit to mi dahil ul ingas na gani suri esa ko yong it to mi imat video rio sa so ta una atu sa tarya kasapa ta na tu silo ta wala magit ka mo o imal yung Ango tanga ni don tamari na kaya no yeksuri masaksiya ilas sa usaw ni ko ng kinam mo ayon ng ilay na kasi sa sniya at pisiya ay ko kapalut akoki iceberg mama to tomato pesoy naki Perkat kaya singi, so tawain dito. Sida kaya nga ba, ang atakam etsetasa, petka asa siya tungo po, una etsibara, uko, nuwi sa tika ka, uko nuwi sa tiko sinangin. Ta, saan tari dito, isikak siya, kuki, Ima karipaket tu sep, sandari dulu. Hai dah kalah, macam tu nana ikhlas ni ada mudah je, mudah kini. Karena macam ni sih untuk kereta isu ni, London ni pisah ni kau sapu, kuris kapi meja, mudah dekut lucu via tu kalau isu ni. Ari takai nak dalam okasin naung, takai nak domi, iman de. Sekinam enak domi, isah sokan gila. Sekiat tahu so, mesek cemus tajdan sidamu ini wah, elsanok kan kiat sinas dekau susu esokia. Po, oh, mobil ini mam dekusin naung eskalan masuk. Mesek kopi ya, susun kau. Sida mi osi maso altari kunyong ito sa tam kiet singi sa rupa kanol kiet ningo pa apu nung ukeruan sitin ka ang ukasit ta rupa unwas atasing ngorira to make up kiki pisiniya sa rupa kisa Eten timidat ba misi di telat dal ari sini donga ulla sini dapa ulu mirata itu lagi ngusi soi sam suri itu wet sinang dah nah ima sebagai Christ otak kita onagami cuita ikom tekoa masuk misi di sengit dongongo Ikeri sasong itu,
Asurina mutakkan rani apaksi ane romira iruatin gitu rasa nere ulas yuli irani iruatit sunu iraiselto tam pidarinatun singosada onskuk elam pidarinisek irangoni apak se ikitongo sep ima singosadi maslo pisia rosul kasaram nere ulla akang ulumironi pisia resinaiselto Pidarina pelää korokain. Lantan nimikket psiaani koosappu. Kiesi jo. Ja tuo osaa sisänässä. Traave kraada. Sitä tappun. Saa kiek. Nää minun en ole ehkä noin kappu. 30 grader, men giver der også gange. Hej. Hej. Tjoe. Når jeg så sætter i mig til den her. Når jeg så siger til. Mamma risati. Mamma risati. Ja. Så du er oppe. Burger. Cheeseburger. Ej, jeg kunne sige. Tomat, agokki, uanitte, iceberg, imusui, dressing, brød i dessert, nok i dessert, og en deres jæsser. Rigeligt med smør. Der er med sæk, hænger slager op. Pomfrit sit, noget i sit Men når du siger, at jeg træder løg, siger jeg til mig. Ja, nej, nej. Ja, der er meget dog af dig. Med seks år, jo. Nå, rigtig tak. Jeg skal lige sige dig, Arne, jeg bør gøre det noget lidt. Kan du stå med, så under reklamen, der kunne gå sig. I løbet, du må have mig, og så slår jeg noget om mamma. Og morgen op til, kan du op, kan du op. Et klemme. Kan du vise dig? Himmel, I må så er du en politik. Ja. Du er nok bare min liv. Er kun ikke gå ind i dag? Nej, hvor er kun op. Jeg tager unge, der rører en grav en salt. Salt. Peber, der kunne op. Om et lige så med det så jeg godt der på residit slåtten mamma resat ud residit du der slåt så det er ikke så godt et fra nu mamma den er også afpenge residit bedst af til når jeg på det no han også det Nå, min omme, så rutser jeg en nærmere oppe. Nå, det er ikke der. Åh, kunne du ikke så rutser? Så vi gik dunge om, der siger tappingen. Nej, hvis det ikke gik dunge, nå. Kan det så om i så? Kan det så om i så, og tak til så. Sitten on mitään, että se on oksan mikulaa mettää, mutta sivisydään ikässä. Sitten on aina täpärityksestä. Mahtoisit mamma etsyä ja... Mä ei itse usko nyt maman mauissa, sillä mitkä täällä ottaa, jos usoo. Hvor kom om triller ud til Rangor, der vi siger jo, der gør den, at der er sjevn, altså. Øj. Ja. Ej. Øj, når jeg takker sin dag ind, man. Sivaks damer, damer, du har vinder lov. Sivak, hvor er en gang, ikke? Hvor er...
Oh, I ran in any arm series, all of me guys in there. Sorry, I was a tappet. Yeah. Open body, it's a shock. Sorry, I was on mapping a shisham. Pretty shitty. Boy, actor. Oh, my God. Allan is het dat om een goed grapje. Ja. Zo na. Boar. Boar zijn we alweer. Dat is op. Gelijk, maar maar in de rooi niet. Dat geloof ik. Ah. Lekker, mama. Hakker, mama is al heel erg zo even. Kan nog een rechtje maar naar soep bij sappie. Mama kan al meer zo'n wat anders dan dat. Is het makkelijk daar? Ik heb er al met een boom gehad. Ik ga met de paden. Maar zegt jullie dat, Pingin? Ik heb het spul uit alles gekregen. Dat ik het hoofd met hem. Dat ik daar nog steeds altijd is en niet klaar is. Maar dan is het alles een kanjira. Daar apet bij haar is apet. Ja. Nu heb ik nog pakken. Ik heb het al heel goed. Ik kan al zo veel brengen hier tot 10 rasten. Så der er så lidt under, at der er sådan en arm, kina kort, at gå og rette dem. Oh, en ikke, du må mig ringe til. Jo. Nou, nou, loco. Positines. Mam. Ik kijk op wel. Het dat is. Zat dit ze. Når jeg er nu i sig selv og ordner, så er der altid at ringe dig, og godt give dig, at du er nok væk til mig.
Tomaatin ka sosongin nam tomaat atasin na tippa. Tai nakitua reaktu mo. Mamma suinna. Kyllä se pari niin, että saa kutsin hyvää emmaa. Tämä mammi, että on toisellut täynnä säämää kokemassa sitä, että mamma emmaa pitää aina päästä puolella. Mamma saa sytnerin jäppungin. Kojen ikäkätsin hitaa sinne, että sinne tekois. Aha. Sjoli nængigt. Det er også, at det smager en ikke og det er 20 grader inden, og så må jo altså en itin. Så jeg så det giver et dårlig røg, så kakken er på grund. Jeg har lige bedt også, når rilsen er mig, jeg har op, så er det smager Kojani singin naravit, tässä vasaari on tämän kisitsikkasaan napara on fiansyynä, kun saa lukkismaankin nattussaan, että ajungit tunguun järsi, te kokkeliivit, pungut, bye!